Jeg har udgivet mit nye merch. Der er en hoodie, en longsleeve og en popsocket. Tjek det ud. Link i beskrivelsen. Nyd videoen. I den her video her, der prøver vi at røve en butik kun med lastbiler. Vi løber nu. Troede I ikke. Jeg solgte en satan donut. Så klar, boys. Lad os komme ud. Vi går ud nu. Læg våbne, mand, eller vi smager jer. Okay, I skal væk nu. Slik våbne, hvis ja, smager jer. Vi skal lige vente lidt. Vi er mange flere end jer. Smut med jer. Ja, kig lige ned med dig og hænder dig op, mand. Kaffe, jeg får i skyer. Hvornår vil gerne ud, siger I? Nu. Nu. Hænder dig op. Gør noget nu. Kan vi ikke lige sige her, når den er 38, så i stedet for? Hvad sagde I? Nej, 37. 38. 38. Jeg skal også bare op på ham. Det består på ham. Det er fordi, vi prøver at gå ud af døren. Så vi siger 38, så må jeg komme ud, okay? Gisse, du skal hænderne op. Måns, vi er faktisk meget i bedre. Kan vi få en hudafskræft? Okay, skal ikke tage hænderne op for helvede. Skal vi? Det er sjovt at have hænderne over hjertehøjde. Hold det posen. Hold med, hold med godt, sagt. Skal vi ikke smide dem og så læbe nu? Nu har jeg en eller anden hurtig bil. Nu, ja, nu bliver jeg ikke skudt efter, jeg håber jeg. Er du med, kakker? Goddag! Ja, ja, ja! Jeg kører ikke med Kakke. Jeg kører ikke med Kakke. Hvor er I henne? Jeg kører bare sammen med Kakke. Gutter, jeg kører bare op på Padelino. Gutter, op på Padelino nu. Sammen, en konvoj. Kan vi få det her op at køre? Sammen, kom med, Bu. Hvem er den øverste lastbil? Jeg er den forreste lille, tror jeg. Jeg er med, Bu. Der er en kamister, kamister. Ja, vil du sige, jeg er med, Bu. Er dig der? Okay, efter den der store kone. Bak tilbage. Vi skal op til Padelino. Efter kolde. Hvor er I henne af? Mod Palito, forbi stripklubben. Ej, det er det for dumt. Krokkerne, de er i midtbo. Fuck, det er fedt, hvorfor har vi ikke gjort den her før? Fuck, det er fedt, det er fedt. Jeg holder i midten af krydset lige her. Pas på, hvem på at køre folk. Krokkerne! Ja, gutter, hvorfor kører vi ikke bare ind i politiet? Så bliver man bare skudt. Nej. Jeg har altså godt fart på nu. Nu skal jeg skrive. Jeg tror, det spiker os, drenge. Drenge, vi spiker os. Nej. Kør ind i dem. Ja, lad os dreje os ind i det her lige. Kraftedet kører, som noget. Lad mig dreje forbi venstre om. Drej til højre. Jeg kører, tjekker om det spiker. Okay. Du har sagt, at bilen går ret. Sæt en fed bil, mand. Dreng, hvordan kommer vi væk? Vi kører op til rockerne. Sanke, op her, op her. Op ud, lige ude. Op, og så drej til, og drej op tagtørene. Nej, what? Vi kan op til rockerne, gutter. Oh, man, der er kø. Au! Au! Jeg er ude! Jeg er ude! Jeg skal bruge en lift! Jeg skal bruge en lift! Ej, når det sker! Kom ind, kom ind, kom ind! Kom ind, kom ind! Kom ind! Ej, gutter, fortsæt, kom ind! Vi må ikke give op! Jeg skal tage med lige på den, jeg spiger tilbage. Ja, yeah, kom ind! Jeg rammer! Jeg har en hurtig bil! I mand, så kakker! Rammer! Er du okay, Konrad? Så okay. Vem på os, dreng. Vem på os. Vi er bagud. Vi er mega langt bagud. Jeg holder ind. Hvor langt er I bagud, Konrad? Jeg kan se, at vi spørger os, at der er spillet. Kakker er lige blevet taget. Han er... Ja. Sådan en kakka! Er der gutter bare blevet kørt i politibilerne? Vi har kæmpe lastbiler! Er der dig, der kører på siden af mig? Vi parkerer vejen sådan der! Konrad, er du ude? Nej, jeg er med i Arnold. Altså, jeg har en hurtig bil igen. Lad være med at køre ind i mig næste gang! Sugar fotte! Og BD, der er ham kommet igennem os. Vi er med. Så sidder jeg i den her skraldelastbil der bag dig. Ja, det passer også bare godt til dig. Altså, jeg skal bare lige vide, hvordan fanden vi får at komme væk. Jeg bare er planen af, at vi går op til Palido og ind til rockerne, og så hjælper de også. Det tror jeg også, de gør. Jeg håber fandme ikke. Jeg er sammen lige nede med at bulle for lidt tid siden. Fuck.
Nej, jo, nu kan vi da op og se ham. Nej, vi skulle ikke sige det, hvad gør vi? Ej, var lige ud. Jeg skal op på militærbasen om noget. Fuck, de er der hurtigt bare nu. Det er ret. Jeg kommer i en grå sportsbil nu. Er du på? Jeg rammer ham væk. Altså, jeg prøver at se, om du kan få ham ud af banen. Ham der bag os. Jeg tror, der kommer Spice lige om lidt. Ja, det er på at tage Spice. De er på at lægge Spice. De er på at lægge Spice. Fuldstændig sindssygt ham der, men jeg vil køre ned. Bare gjort det. Ja, det gør bare næste gang. Næste gang, så køber vi ham ned. Næste gang, så køber vi ham ned. Vormand, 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 skriver vormand. Mester, mester, hvad? Kan du det? Nå. Skifter vormand. Lad mig tage den der. Jeg tager den der. Jeg tager den der. Jeg tager den der. Ej, du er for langsom. Jeg tager den. Nej. Åh. Kom videre, kør. Jeg har dig, jeg har dig. Hvad fanden tager vi? Jeg tror, du er ikke politiet. Skifter på banen. Jeg har en helikopter for mig. Er den her der stille? Har du ikke? De spiker nordgående ved tunnelen. Ja, vi er igennem tunnelen. Jeg kan løbe militær nu. Er okay? Jeg kan løbe militær nu. Jeg bliver skudt efter, boys. Okay, boys. Det bliver skudt efter nu. Okay, gutter. Det er skudt efter. Jeg kommer til at komme ned. Benny, vi skal lige have de andre med op. Vi kører så hurtigt der. Vi venter på jer. For fanden. Vi kommer så meget i kommunen, boys. Fuck. Det tror jeg faktisk også. Ja, det er fordi, jeg kom til at køre ned. Han havde en bombe en taser. Ikke så godt. Politibiler. Ikke rigtig noget. Hold da op. Der var du. Hey, hold da op. Jeg har set nogle crash-tests derfra i en polkevogn. De går altså så hurtigt stykker. Sådan noget skal hente dig, eller hvad? Jeg har åbnet bagklappen, for tid kan gøre ind nu. Fuck. Hvor lang er du? Lang er I? Hvor er du henad? Han død, Arke. Kom, der er info for helvede. Så er lige kommet. Han der, fuck. Har betjent din bil? Nej, jeg har lige for. Hvor er du henad? Hvor er du henad? Det går ud lige om lidt. Hvor er du henad? Hvor er du henad? Løb. Helvede. I er ude med dineren. Her er vi, Konrad. Kom. Det her det er slutningen af videoen. Der er ekstremt mange af jer, der ser min video, og det er slut. Men som ikke subscriber, please klik på den røde knap og den grå. Det koster dig ikke noget, og du kan altid subscribe. Tak for at se med. Peace out.